Hej med jer, unger. Jeg hedder Nicoline, og jeg er tidligere leder i Hjernebagsvær. Nogle af jer kender måske derfra, men i dag er jeg her for at vise jer en masse forskellige knog. Jeg håber, I vil kigge med og lære. Her kan I se en oversigt over de knog, jeg gerne vil vise jer i dag. Vi har de nemme knog på over, robbernes knog, 8-talsknog, dobbelt 8-talsknog og flagknog. Så har vi nogle lidt svære, middelsvære har jeg kaldt dem. Det er, jeg vil gerne vise jer en bestemt måde at binde sløjfe på. Jeg vil gerne lære jer et tømmerstik, og jeg vil gerne lære jer et dobbelt halvstik. Det kan vi bruge i næste kapitel, hvor vi skal arbejde med besnøring, 8-talsbesnøring, almindelig besnøring og krydsbesnøring. Og til sidst har jeg en række rigtig fede, svære knop til jer. Det er venskabsknopet, eller firknopet, slagterstikket, diamantknopet og tyrkisk sækkebandsknop. God fornøjelse. Det første knop af robbernes knude. Der har vi to ender af et reb, som vi gerne vil binde sammen. Vi starter med at binde, der vi kender som en almindelig knude, hvor det ene ende går over den anden og kommer op igen. Og her er det så vigtigt, at man lige sørger for, at enderne er lange nok til, at man kan binde en knude mere. Men her er rækkefølgen vigtig. I det her tilfælde, hvor den her er nederst, og enden her ligger øverst, skal den også øverst starte med at gå over det andet, den anden ende. Og så tager man den her ned igen, og ud igennem, og strammer sammen, og så har man et robbernsknob. Man kan teste, at man har bundet et rigtigt robbernsknob, ved lige at samle enderne og det, der var før her, og så skubbe den og se, at den glider godt og kan stramme igen. Det er et rigtig godt knob til rigtig mange ting, at binde reb sammen, der ligner hinanden. Det næste knob, vi har, det er 8-talsknoget. Der skal man kun bruge en ende af rebet. Der gør vi det, at vi laver en lykke og har enden her, der er lidt til oversag. Den ende, hvis man laver en lykke, hvor den går over her, så skal man så gå under for at komme tilbage. Og så skal man ned igennem den lykke, man lige har lavet. Og så har vi et 8-talsknob. Hvis man kigger på det, så ligner det lidt tallet 8. Og det er derfra, det har sit navn. 8-talsknop. Det næste er et dobbelt 8-talsknop. Hvis du først har lært at lave 8-talsknopet, så er dobbelt 8-talsknopet ret nemt. Der tager vi en lang løkke af rebet, sådan her. Altså vi lægger det simpelthen bare dobbelt, og så har vi, hvad kan man sige, den her op, som vi arbejder med, ligesom enden. Og så binder vi simpelthen et 8-tal, bare hvor vi har to reb. Så der laver vi igen en løkke her, hvor enden, kan man sige, er gået over den anden del af rebet. Så fører vi den bagom her og ned i løkken. Og så kan I se, at den her, det ligner den, vi havde før. Den er bare med to reb. Lad os lige prøve at sammenligne den med det almindelige 8-tal. Oh, nu skal jeg hellere binde det lige, som jeg gjorde det før. Sådan her. Kan I se? Her med det dobbelte 8-talsknob. Det ligner 8-tallet. Der er bare to reb alle steder. Og det sidste af de nemme knob, jeg gerne vil vise jer, det er flagknobet. Her skal vi også bruge to ender. Eller vi kan faktisk bare nøjes med en lykke og en ende. Så vi laver simpelthen lige sådan der, hvad kan man sige, folder den ene del af rebet, så vi har en lykke her, som vi skal arbejde med, og så har vi enden herover. Så tager man simpelthen enden og fører op igennem den her lykke. Når man har gjort det, så bevæger man sig nedenunder de to ender af lykken her, hvor den samles. Så det ser sådan her ud. Og den her ende af rebet, den skal så under sig selv. Ikke ned i lykken igen, bare under sig selv. Og når man så strammer det, så er det et flagknob. Fordelen med et flagknob er, at man kan binde forskellige typer af reb sammen. Bare hvis de er sådan nogenlunde samme tykkelse, så er det et rigtig godt knob til at binde reb sammen med. Og det er jo selvfølgelig det, vi også bruger til at sætte flaget op i flagstangen med. Det var det
for de nemme knop.